Her i God Sommer Danmark i løbet af hele sommeren, der har vi tænkt os at sætte lidt fokus på Danmark i fremtiden. Altså, hvordan kommer vores land til at se ud om 10-20 år? Hvem skal vi eksempelvis sætte vores lid til i forhold til sport? Det kigger vi på i løbet af denne her uge. Vi kigger på fremtidens talenter her i Danmark. Det kunne eksempelvis være Frederik her. Han er 10 år gammel. Han er allerede verdensmester i taekwondo. Og hans største drøm, det er at komme til OL og 2020, og det kræver mega hårdt arbejde, så derfor så foregår dagens træning med hans taekwondo-træner altså her. Frederiks forældre, de ser ikke særlig meget til hinanden, de har næsten opsagt deres hus og flyttet til Sverige, hvor han træner op til 4 timer om dagen. Du kan møde Frederik og høre om hans drømme, når vi er tilbage med mere God Sommer Danmark efter nyhederne. På gensyn. Her i God Sommer Danmark, der sætter vi fokus på fremtidens Danmark, og i den her uge, der har vi altså talenter som tema, altså de talenter, som forhåbentlig kommer til at hente hæder hjem til Danmark i fremtiden. Og et talent må vores næste gæst sige sig at være. Han er 10 år gammel, har allerede vundet VM i taekwondo, og nu stiler han efter at hænge en guldmedalje om halsen til OL og 2020. Godmorgen og velkommen til dig, Frederik Emil Olsen, og også godmorgen og velkommen til Susanne Maj Olsen. Du er Frederiks mor. Frederik, du er kun 10 år gammel, du har allerede vundet verdensmesterskabet i taekwondo for børn, og nu vil du så hænge en guldmedalje om halsen til OL og 2020. Det kan vi jo glæde os til. Men fortæl mig lige først, hvorfor blev det egentlig taekwondo? Jamen, det blev taekwondo, fordi jeg startede faktisk til fodbold, og så kom jeg op og slås lidt meget. Så blev jeg så sparket for porten. Så havde min moster gået til taekwondo. Ja. Og så, og det vidste min mor så, og så meldte min mor mig så til på et hold, bare for at prøve det. Og så prøvede jeg det, så kunne jeg godt lide det. Og så trænede jeg, og så var der nogen, der opdagede mig, og så begyndte jeg så på elite-niveau. Hvorfor var det, du blev vild med taekwondo? Hvad var det, der gjorde, du synes, det var så fedt? Og det var nok alt det der konkurrence. Ja. Altså, jeg elsker konkurrence. Jeg har været konkurrence siden jeg var 2 år. Når jeg var nede i vuggestuen, ville jeg altid have den der bold først. Jeg vil altid løbe først og alt det der. Og jeg elsker bare sådan konkurrencer. Men det er også en hård sport. Det er det. Tænkte du ikke over det, inden du startede? Nej, jeg tænkte først, da jeg var 7 år, at nu vil jeg gå efter OL. Da jeg var 5 år, der tænkte man jo ikke så meget over ting, der gør man det bare. Da jeg var 7 år, der tænkte jeg så OL i fjernsynet 2008, så tænkte jeg vil også gerne vinde OL ligesom dem. Susanne, du er mor til Frederik. Udover jer to, så har du også en mand, Frederiks far, og Emilie, jeres lille søster. Hvordan ser jeres hverdag ud? Fordi man må altså ofre noget, når man vil fokusere så meget på sin sport, som I har valgt, at Frederik han skal gøre. Ja, men det er det også. Vi betaler også en høj pris som familie nogle gange, fordi vi er altid splittet op. Specielt efter sidste år, da Frederik tegnede kontrakt med en svensk klub i Skellefteå oppe i Nordsverige, så har vi ligget og pendlet mellem Sverige og Danmark, så vi bor halvdelen af tiden i Danmark og halvdelen af tiden i Nordsverige. Og da Frederik kun er 10 år gammel, så er jeg nødt til at følge med derop. Vi har fået en lejlighed i klubben og bor der, når vi er der, og som base, men han kan ikke bo der alene endnu. Så derfor, så når vi er i Danmark, så skal jeg både have passet mit job ind, og jeg skal have mit studie passet ind, og samtidig familieliv, og også Frederiks træning, for den står jeg også for, når vi er i Danmark. Ja. Hvordan ser en almindelig træningsdag ud for dig, Frederik? Og en almindelig træningsdag ser ud som i Danmark. Jeg træner fra kl. 6:30 til 7:30 om morgenen, inden jeg går i skole. Ja. Så et lille træningsprogram. Så går jeg så i skole, og så bagefter skole, så træner jeg et andet træningsprogram med min mor. Og så om aftenen, der træner jeg så et holdtræning med, det kan være sådan lidt forskellige klubber. Ja, det er forholdsvis meget tid. Lad os lige se nogle klip fra, hvor du er i action, altså hvor du er i kamp. Der har vi altså nogle billeder her. Hvor er du? Det er dig, der er den røde her, ikke også? Jo. Med den røde hjelm. Det er det. Og her der er det dig med den blå. Ja. Hvordan er det at bruge så meget tid på sin sport? Man kommer jo ikke til at se sine venner så meget. Nej, men det er det, man må yde for at gerne vil komme til OL. Ja. Savner du ikke sådan en gang imellem at tænke, okay, nu kunne jeg godt tænke mig bare lige at spille PlayStation med mine venner? Nej, det gør jeg ikke. Jeg vil meget hellere træne taekwondo. Ja. Altså det der med venner, det har jeg aldrig været god til. Jeg har aldrig været god til at socialisere mig. Nej. Og
Men omvendt så ser jeg op i Sverige, når jeg er i klubben, så ser jeg jo også nogen. Ja. Og det er jo på en måde mine venner også. Ja, dem fra klubben, de andre børn i Taekwondo. Du er vel lidt sammen med de mennesker, du er i blandt, ikke? Når du rejser sådan rundt i verden. Du er god til at danne nye venskaber med ligegyldigt, hvor vi er henne i verden. Du har rejst til 22 lande, ikke? Så du er vant til at komme lidt omkring, kan man sige. Og møde nye mennesker på den måde. Har du aldrig været bekymret for, sådan at alt kom til at overskygge Frederiks barndom i forhold til at fokusere så hårdt på en sport? Jo, men jeg har også altid været imponeret over, at han allerede som 7-årig satte sig det mål, at han ville stræbe efter et eller andet. Om det så havde været en sport, eller det havde været noget andet talent, han havde, så har vi altid haft i vores familie sådan et lille ordsprog, der siger, jamen altså, hvis ingen griner af dine mål, så har du ikke sat dem højt nok. Og det var faktisk Frederik selv, som kom til mig, da han var for et års tid siden og sagde, mor, det er mit motto. Fordi at det er okay. Folk må gerne grine af mig. Fordi Vi griner bestemt ikke af dig. Nu håber vi jo nærmest på, at du forhåbentlig kan være med til at hive en guldmedalje hjem til OL 2020 i Taekwondo, Frederik. Du skal selvfølgelig øve dig på nogle ting. Det kræver hårdt arbejde. Jeg ved, I allerede nærmest er målsat nu på, at du skal blive bedre til Taekwondo. Vil du ikke prøve at vise og fortælle os nogle af de ting, som du skal blive bedre til? For vi har også din træner på besøg i dag. Ja, hvad? Ja, fordi der er altså selvfølgelig nogle ting, som man skal blive en lille smule bedre til. Prøv at fortælle en gang, Frederik, hvad er det, du skal kunne, for at du skal vinde den her medalje, tror du? Jeg skal nok blive lidt mere stabil, lidt mere koretræning, okay. Så jeg ikke falder lige så meget, som jeg engang gjorde. Og hvordan øver man det? Det øver man med at træne nogle forskellige balanceøvelser og lidt styrketræning. Prøv at se en gang nogle af de øvelser, som det kunne være. Ja. Okay, 5 stycken. Ja. Okay, hold da op. 1, 2, 3, 4, 5. Go. Ha, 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 ha. Go. Hey. Spin. Ha, pow. Spin. Pow. Hvor meget er du en del egentlig, Susanne, af træningen? Bare kom tilbage og sæt dig en gang, Frederik. Ja. Jamen det som netop fordi, at det er jo en anderledes metode at træne under på den her måde, hvor at Frederik har en coach, en personlig træner i Sverige. Så det vi gør, det er, at Niklas giver mig nogle øvelser, som jeg skal træne med Frederik derhjemme, og så optager vi dem, og så sender vi det op, og så fejlretter han via video. Ja, fordi som vi kunne se her, der er jo et samarbejde på en eller anden måde, Frederik. Nogle detaljer, og du er meget detaljeorienteret. Du kan godt lide, at det bliver helt de rigtige måder at gøre de forskellige slag og spark på. Ja. Hvorfor det? Det er på grund af, at både mig og Niklas er detaljemennesker. Og for at man skal nå til OL, så er man nødt til, at så skal alt næsten være fejlfrit. Og hvis du bare gør en lille fejl, alle er jo det bedste for alle lande til OL. Så bare gør en lille fejl, så kan du risikere at tabe kampen. Så derfor skal man være så meget fejlfri som muligt. Og hvor sikker er vi på, at det er 2020, når vi tænder for fjernsynet og tænker, nu skal vi have nogle guldmedaljer, nogle medaljer hjem til Danmark. Hvor sikker er vi så på, at der står en dreng, der hedder Frederik, som hiver en guldmedalje hjem? 99,9% sikker. Okay, jamen altså, det kan vi jo kun krydse fingre for. I skal i hvert fald have 1000 tak, fordi I kom begge to, Susanne og Frederik. Og så held og lykke med træningen og OL og 2020. Tak for besøget.